Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. 2021 bliver også en lidt anderledes sommer. Vi har en anden måde at holde ferie på, og jeg håber, I får lyst til at komme forbi Stoffersy i jeres sommerferie. Vi bor inde midt i Skanderborg. I skal tage afkørsel 52 ud på motorvejen, og så er der kun 5 minutter herind. Lige herover har vi Danmarks smukkeste parkeringsplads, så der er super gode parkeringsmuligheder. Og så kan I komme forbi og besøge vores skønne butik. Langt de fleste de bliver mega overrasket over, når de kommer ind bag de her små vinduer, hvad det er, der åbner sig op af Aladdins hule i stof, garn og symaskiner. Og skulle din symaskine trænge til at komme på sommerferie og blive renset og smurt, så er Torben på vores værksted hen over sommeren. Så ring og få aftalt en tid til at få din symaskine toptrimmet i sommerferien. Vi glæder os til at se jer alle sammen og vil inspirere jer med alt det, vi kan. Rigtig dejlig sommer til jer alle sammen.